km lang. Der står der nu 680. 81. Jeg har en chauffør, og han er skideskør. 3. Er det ikke en grisestald? 81,5. 81,5, ja. Den bliver ved. Skyde på 5 år. Den bliver ved. Og han kører 180 km/t. Den bliver ved. Kraftedeme, om den ikke bliver ved. Det er sgu ved. Den er 1 km lang. Vi er på midten nu. Den er længere end noget vi stander. Den er faktisk et helt minut lang. Det er godt nok alligevel meget, ikke? Den har været 1 minut og 10 lang. 4. Den er 900 meter lang.